Godt så. Jeg vil forsøge nå frem til det her tissue-show ved Arne Hellmann, vi har fløjet ved. Vi fløj jo i 40 meter, og jeg kan jo lige godt sige slutresultatet, for I ikke behøver at se det hele. Det her det er faktisk ortokortet fra 2016, men man kan faktisk kende det. Der ikke er helt færdigprocesseret fra 2017, hvor de kom med en lille advarsel fra kortforsyningen. Og det er faktisk et ganske udmærket kort. Der står ikke helt datoen, der står det, hvor der afgrøden spirede. Det kan I se her, sådan så afgrøden ud, da den sådan var ved at stikke næsen op. Vi fløj jo så i 40 meter, og det giver 1 cm pixel. Og det gav det billede her. Og de indstillinger, vi havde, det var i Pix 4D, nej, i Drone Deploy. Der brugte jeg cirka 4 batterier. Jeg fløj 40 meter. Og hvis I lægger mærke til her, der står der, at det er 1,7 cm pixel. Det er fordi, den er lidt dum. Det er det med en Phantom drone. Og det var også den opløselighed, som er brugt til at træne til at genkende tidsler, det kommer jeg ind på senere. Men når man flyver med en Phantom 4 Pro, jamen så giver det altså 1 cm pixel, når man kværner det igennem. Hvis jeg trykker Advanced, jamen der kan I se med sideoverlap på 80% og 90% i flyveretningen. Og det giver, at den flyver cirka med en hastighed på 1 meter, 2 meter i sekundet. Og der kan I se her retningen. Det kommer jeg tilbage til. Markgrænsen, den kan man hente ind. Det er også et lille tip ved at putte et add-on på Drone Deploy. Og så kan man simpelthen load markgrænsen ind, som jeg har hentet fra markpolygonerne via cookies. Men lad os sige, nu har vi taget flyvningen. For at holde os til det vigtige først. Og så graver jeg mig lidt ned. Det er så givet den mark, vi har her. Og vi mister en lille smule opløselighed, men det giver stadigvæk, hvor har vi den henne? Det var ham her. Nu kan I sammen få et indtryk af, hvor god opløselighed det er. Der er lidt nider, hvor det syr sammen, men ellers så synes jeg egentlig, at det ser ganske fornuftigt ud. Og det ser i hvert fald bedre ud end de almindelige 50 meter flyvninger. Der er lidt i det område her. Men ellers så er de faktisk skarpere. Så det vil man umiddelbart tænke. Så er alt jo godt. Og man kan altså også godt finde nogle steder, hvor man er sikker på det i tisler. Men alt det her, det har vi så kørt ind i... På KU, der har de så... Jeg prøver lige at zoome ud igen. Der har de så fået det her billede, og så har de brugt Cecil Tool til at prøve at få det på plads. Og der fik jeg så sådan en rastersag her. Det var det, Cecil Tool gav. Der bad jeg så cookies, hvis man går herop i vektor, og jeg tror faktisk det er raster, og den hernede, nej jeg tror faktisk det er her så, skal vi lige se om jeg kan finde den. Der er i hvert fald et værktøj her, hvor man kan... Den hedder et eller andet med Polygonize. Eller et eller andet sjov. Projection. Align conversion. Der. Raster til vektor. Den kørte jeg igennem. Og det Tissel tool så giver... Der går jeg så ind og piller i lagene. Så jeg gør det gennemsigtigt. Det kan I godt ane her. Det der ikke er tissel, og jeg gør det rødt, men lidt gennemsigtigt, det der tissel. Og der er markgrænsen i vejen. Så tager jeg så markgrænsen og trækker fra.
Og så får vi det her kort. Og der kan man se, at den måske lige ivrig efter at bruge køresporene. Og der, det er måske svagheden ved Thistletool, og den bruger meget farve. Og der er jo en begrænsning til, hvad man kan klare. Så lad os se, hvad René så har kunne trylle frem. René har så kørt den igennem autokortet. Og her er der så sådan en believe matrix, så hvis den er over 128, så tror han på, det er Thistle. Og jo mere grønt det bliver, jo mindre tror han på, det er Thistle. Ja, vi kan jo prøve at holde den anden tændt indenunder, for at sammenligne. Nej, det var ikke den. Det var den der. Der kan I se sporene, så de lægger sådan rimelig oven i hinanden. Jeg sender den her med som et QGIS-projekt, og så kan I jo selv sidde og bladre i det, hvis I synes, det er sjovt. Men det vi så har kørt, den her, det er egentlig den, vi tror meget på. Den har vi så oversat, så vi har pillet markgrænser det hele fra. Så det, der er grønt her, det er ikke Thistle. Og det, der er rødt, det er Thistle. Og der er René taget og zoomet og kigget ud og sagt, at det godt nok, at vi får grove. Og vi er godt klar over herovre, jamen det går bare ikke. Fordi der er simpelthen så meget grønt, og det vil værktøj altså at sige, det er Thistle. Ligegyldigt, hvordan vi vender og drejer det. Der er også nogle steder her, hvor vi kan se, det ikke er Thistle, men det skyldes, at vi nåede frem til, at når vi nu har fået billeder på 50 meter, som er ret uskarpe, og sådan pludselig, som er 1,7 cm eller 1,6 i opløselighed, og så vi får 1 cm, jamen så får vi jo meget mere tekstur, og der er noget, der tyder på, at det forbinder vores dybe net, altså med Thistler. Så der er lidt der. Den her, den er skruet sammen ved, at han har lavet nogle strides, som jeg kan prøve at zoome, så kan man se det. Så håber jeg ikke, René, at jeg laver alt for mange fejl, for det er jo ham, der har lavet det meste her. Jeg har bare siddet og jeg sidder bare klogere den nu. Men hvis I kigger her, hvis der er en lille plet med en Thistle, så er den faktisk kørt rundt med en lille plade på 25 cm og kørt rundt og lader den vokse, så den bliver cirka en halv meter. Men det er sammensat af nogle meget små punkter og nogle lidt større punkter, det man kalder, man kører med nogle store strides for at kigge efter Thistler, og så kører man nogle små, og så er René siddet og justeret til, han synes, når han har kigget en del rundt, nu ser det fornuftigt ud, efter hans bedste viden. Det er jo så Geoteam nu, de skal jo så oversætte det her til en sprøjteplan, hvor det grønne siger, jamen der må du ikke sprøjte, og det røde, der må du sprøjte. Og de havde brug for en attributtabel. Den har vi her. Hvor den ene kolonne, når den er 1, så er det Thistle. Det er de polygoner, der er Thistle. Og når den er 1 hernede, ved den jeg kalder ikke Thistle, så er polygonet så et sted, der ikke skal sprøjtes. Og her har Martin fra Danfoil jo sagt, at Hvis bare vi har det, så kan vi sætte op, så når den bliver sat til, hvis der bare 1% af sådan en sektion på en sprøjte, der ligesom rører ved noget af det her, så skal du sprøjte. Og det vil jo svare til, den brede sektion, vi har, det er 6 meter. Det vil så spare til, at 6 cm skal bare være indenfor, så skal den sprøjte. Og det er det, vi håber på, at vi kan få op og køre. Og det er ved hjælp af attributtabellen. Og I kan også se, hvad den hedder her. Det hele i den mappe, I får tilsendt, det ligger i en mappe. Skal jeg se. Ikke den mappe. Undtagen vores rå billeder. Det kommer til at ligge i en mappe. En mappe. Vi skal lige derind. Her hedder QGIS. Der er selve QGIS-projektet. Og der skal man lige lave relativ link. Ellers så vil det ikke køre, vi er, så det håber jeg lykkes.
Autokortene, de vil heller ikke komme af sig selv. Det skal I selv putte ind. Og så ind under lagene her, der ligger alle de forskellige projekter. Så hvis nu tager det her QGIS-projekt, så kan I jo se, at det er med koordinatsystemet VGS 84 32 nord. Og her står den helt nøjagtige ellipsoide, der er brugt. Og det er så, skal vi se, om vi kan finde den. Helmet, threshold 28, dish 50, crop to field, 32 ind. Så det er den her, som GeoTeam skal bruge til at læse ind i FarmWorks, og derfra ind i computeren. Så det håber jeg, at du har styr på, Jens Christian. Når vi så har det, så er planen jo sådan set at sprøjte hele marken med pølsefarve. Og så ser vi for ud af det. Hvis vi skal kigge på sammenligningen, det vi også prøvede, det var jo at sige, at vi mister lidt opløselighed, når vi laver autokortet, så har vi altså ikke helt 1 cm. Den falder lidt i sammensyning og alt processering. Så det vi prøvede, det var at tage de rå kort. Vi prøver lige at slukke for den her. Vi tog simpelthen de rå kort, som vi har her. I ser, der står rå kort. Det er lavet med de samme filtre, som var her ved autokortet. Så der har vi sådan, der har René bare kværnet den igennem hver enkelt billede, og det er jo kæmpe overhead. Fordi mange af billederne, der bruger vi jo bare en lille del af. Og her kan vi jo se, der er der jo en del flere tisler, hvis vi skulle følge den. Der er også flere spor, der drætter ud. Den er faktisk tættere på det tisselværktøjet gav. Hvis vi kigger på den her, så er den tættere på. Nu kan jeg lige prøve at slukke og tænde. Det der, det var så os, og så kommer tisseltool. Den har jo så lidt mere, eller noget mere. Og det er fordi, man skal huske, at der er så udlæg i den her. Det er det, der også laver lidt støj på sendefladen. Hvis så vi skulle tage den her, altså hvordan laver vi så sådan en rå her, det kommer jeg lige ind på bagefter. Nu holder vi os lige til ukrudtskort. Det vi så gjorde, det var, at vi gik ind og filtrerede lidt på den threshold, altså værdien skulle være højere end for eksempel de 128, vi så på nede her. Den lægger vi lige ovenpå, hvis jeg kan ramme. Og det kan I godt se, det er de samme områder, dog er der noget mindre. Og hvis vi så det sidste tager den, vi kører efter, hvor det er autokortet, som jeg viste før. Jeg kan lige så godt bruge den her oppe. Ej, lad os for at holde den samme stil, så tager vi den der. Det er så det, der er blåligt og blå. Nej, grønt. Den grønne her, og grunden til, at den ikke ser helt grøn ud, det er fordi, jeg lader den brænde igennem. Så hvis der er noget blåt nedenunder, så får den lidt den farve. Så den er selvfølgelig et substrakt af det. Hvis vi skal ned og kigge på det, sådan lidt tættere på, så kan I se dem her, de vender skævt, og det er jo sådan set fordi flyveretningen, hvor den vej, der er billedet jo ikke roteret, det vil det jo være på autokortet. Så derfor, dem der er taget råt, de vil være drejet lidt, når man kører den her dish, fordi vi arbejder med små vinduer, firkanter, der kører rundt i billedet. Hvis vi så lige prøver at slukke for det hele, så vi kun har et lag at slås med, det her lag, så kan vi jo prøve at se, om vi kan finde noget, der ligner tisler nu. Jeg er ikke engang klar over, om der er tisler her, men nu må vi jo prøve. Så kan vi jo prøve at slukke og tænde og se, hvordan det ser ud. Så der er et eller andet her, der godt kunne være tisler. Og det ser jo faktisk ikke helt dumt ud. Og hvis jeg lige prøver at tænde og slukke den igen. Vi kan tage. Der er så mange ting at vælge. Hvor er den her? Det vil så være de områder, der vil komme ind via GeoTeams system. Forhåbentlig. Og så vil vi kunne sprøjte, og så er vi jo spændt på at se, hvor stort område bliver der så sprøjtet, når den skal ramme den her.
Grunden til, at de ikke er lige store, det er jo det, jeg sagde, at der er nogle små dish, der bliver brugt, og så er der nogle store. Og det vil så give den her forskel. Sådan, hvad hedder det, en dilation. En dilationsplade, eller cirkel. Ja. Vi synes så, der er en fejl i Windows, men hvis I nu skal lave det her ind, I får det i en zip-fil. I kan downloade det. For at gøre forvirringen total. Skal vi lige se. Det er den her zip-fil, der kommer til at hedde noget i retning af det her. Der skal man altså, det er så tips og trick, I får nu, så GeoTeam, I behøver jo ikke se mere, det er mere bare interesse nu. Interessetid, I putter ind. Men hvis I nu går ind og kigger i den her fil, problemet med den, det er, som I kan se, at den bruger absolutte links. Alt det her, det skal jo sådan set ikke med. Så det, jeg har mærket af nu, der skal man lave en søg og udskift på det hele, og så skal man udskifte det med et punktum. Så er det relativt links, så hvis I pakker det ud, nu skal jeg lige se, om det er rigtigt. Vi skal faktisk lidt længere hen. Hvis I pakker det her ud, så, eller skifter det ud med et punktum, så skulle den køre. Og jeg ved ikke, altså, man kan gå ind i cookies og sætte det op. Det virker bare ikke. Project Properties, tror jeg nok, det er. Jeg er også lidt ny i cookies. Og der kan I se, den er sat til relativ link. Men, ja, hvad skal jeg sige? Den laver det ikke. Og der er cookies, altså en mystisk ting. Hvis vi skal kigge lidt på billederne. Det trick, vi lavede her. Nu beklager jeg lidt usammenhængende, men altså, ja. Det trick, vi lavede med de rå billeder, det var jo egentlig, at vi tog den her. Zoom to layer. Vi tog det her 40 meter billede, og det er også rykket på plads. Jeg har været inde og bruge fartstriberne med det værktøj her i databasen, som hedder GeoRectify, og så har jeg været inde og finde fartstriber her og i autokortet. Så det er autokortet fra Google, der ligesom styrer showet her. Men det lægger meget pænt. Det kort her, det blev genereret ud fra den flyvning her. Så hældte vi det ind i Pix 4D. Det har vi her. Kørte det hele igennem. Satte den også til at lave en mosaik. Så vi fik kortet. Det René så gjorde, det var at han tog alle vores råbilleder. Det må jeg gerne. For 40 meter. Der. Alle de her billeder. Jeg kan godt prøve at kigge på et par stykker. Jeg tror der var. Hvis vi tager her ned i bunden et eller andet sted. Vi tager det her billede. Alle de her billeder med den her opløselighed, og hvis vi skal se, hvor gode de er. Det her, det er 100%. Og hvis vi så skal lige gøre det lidt nemmere for os. Så har jeg en idé om, hvor gode billederne er taget i 40 meter. De er altså en del bedre end 50 meter. Det er der ingen tvivl om. Og skarpere, men stadigvæk kan det godt være svært at blive enig med sig selv, om det er en tisle eller ikke er en tisle, eller de her ting, der er lidt valmue der. Hele den her mappe, den ligger inde i Pix4D-projekt, eller den peger ud på den her mappe. Så det jeg gjorde, det var, at jeg omdøbte den. Den her. Og kan I se, her har René været inde og med farve. Den røde kanal indikerer, om det er tissel, og den grønne indikerer, om hvor meget den tror på, det er afgrøde. Det han så har gjort, det er, han har sagt, hvis den, jeg husker rigtigt, hvis den røde er større end den grønne, og så er der et threshold på 128, så er det tissel. Og det er sådan set det, vi ser her inde i cookies.
Men det kunne vi jo ikke sy sammen. Men det vi så fortæller PIX4D, det er, at når den skal processere, så skal den kun køre det sidste skridt. Så den er ret dum, den bruger alt det, den har lært, den lavede selve det med RGB. Og så går den ud og plukker i billederne, der hedder nøjagtigt det samme. Det vil sige, de hedder det samme, og vi har smidt dem ind i folderen, den peger på. Og så bruger den dem her til at sy det sammen, som jo er fuldstændig samme dimension. Vi har bare ændret på farven, efter om vi tror på, at det er tissel eller ikke tissel. Og så er det, vi får et tisselkort, som vores selve model, der kigger efter tissler, har fået fuld opløsning. Der er ikke noget, der er udnyttet på grund af syningen, og vi har ikke de der sammensyningsproblemer. Hvis man lægger og klikker lidt frem og tilbage, så må man faktisk godt se i sammensyningerne, at der kan godt være lidt mudder med at se, om det er tissel der. Ja. Så har vi så, hvis jeg kan lige skal sige, med hele baggrunden for det, det er jo baseret på et samarbejde mellem Future Cropping-projektet, Robo Weed Maps, og så Jesper Rasmussens projekt. Nu er jeg så spændt på, om det her det kommer det rigtige sted. Jeg tror lige, jeg skal bytte rundt. Det er fordi, jeg kører med to skærme. Og det kan jo blive noget forfærdeligt ord. Vi prøver lige. Jamen det så vender rigtigt. Det gør det så ikke. Flot. Nå. Så tager vi den her herfra. Nu kan jeg. Det var da sjovt. Nå, I får den. Det er fordi jeg har to skærme på. Men det præsenterede han. Og her kan I jo sådan set se opløseligheden. Det er det her, vi godt vil lave om, og det er det, vi har lavet i alt det, jeg har vist. Og det er så de her værdier, hvor meget tror man på, det er tisler, som René han arbejder med forskellige strides, og deep learning, og har virkelig vredet hjernen for det, jeg kigget og filet, og trænet på alle de referencedata, Jesper Rasmussen og Jon har siddet og mærket af til deres tisseltube. Så her er manden bag alle de fine beregninger for, om der er tisler eller ikke tisler. Og I kan også se projekterne, Future Cropping, Robo Weed Maps, og så er der så Miljøstyrelsen, et projekt, der finansierer Jesper Rasmussen. Så det går lidt hånd i hånd her, hvor vi prøver at nå i mål. Og jeg spoler lidt hurtigt igennem, men altså dybest set, så er det jo, at vi skal have sprøjtet tislerne. De rare ved tislerne, det er, at når der er en tissel, så er det fuld dosis. Lige nu er det så bare fuld dosis på hele marken, men hvad nu hvis vi kunne gøre det i pletter? Og det, der er blevet trænet på, det er, hvor der er fløjet i 50 meter og 10 meter med en almindelig phantom-drone. Eller en almindelig drone, det vil sige, at den har en opløselighed på 1,6 cm eller på 0,3 cm. Og der er altså en del forskel i, hvad man kan se. I kan se 10 meter, der er det meget tydeligere. Det er det samme, vi ser, hvor vi har fløjet 15 meter, som cirka svarer til 10 meter med en phantom-drone. Det der så er ideen, det er tisseltugle, det har I set, den bruger jeg meget med grøn, og det er lidt svært, når man har noget grønt i bunden, man har sået, så har man det gjort svært for sig selv. Og så kommer der at vide, om der er tisler, der kan man sidde og file lidt. Det vi vil gøre, det er, at vi godt vil have et neuralt netværk ind, som bruger nogle features. Og det er jo sådan set nok lidt stærkere, eller det har vist sig at være stærkere. Men problemet er så, når vi ændrer opløselighed, så er det også at prøve at spænde ben for sig selv. Det var så heller ikke helt planlagt. Sådan ser det ud i 50 meter, og hvis I husker det, så er det faktisk noget skarpere, det vi har fløjet i 40 meter. Det er ikke helt som det her, men det er et eller andet sted midt imellem. 15 meter flyvning, den ligner meget det her. Men jeg spoler lige igennem. Det er lidt om, hvordan sådan et neuralt netværk virker. Hvor man folder og øger lidt, og så hupsi-hupsi-haksi. Det må René fortælle om, hvis I har brug for det, så fortæller den om, hvor meget den tror på, det er en tissel eller afgrøde. Tisselværktøjet, det kører jo egentlig flot. Vi venter ved, som egentlig er pænt gul, og så når der er noget grønt, kan man sige, jamen så er det tisler. I vede, eller i byggen, der kniber der noget. Og kniber nu noget i byggen. Og der kan vi altså godt lære tisseltugle at klare sig meget godt.
Og det er det, der er hele baggrunden, for at vi så prøver at bruge det til at lave et på en hel mark. Ja, jeg tror egentlig, jeg havde logfilen, men altså, skal vi se. Det her har jeg jo egentlig set i det, jeg har forklaret, og så kommer tingene. Skal vi se. Der kan I se afgrød uden tissel, afgrød med tissel i 10 meter. Hvor godt den klarer det. Og så er der nogle fejlskud. I vinter ved, der kan man se de forskellige, hvor mange der har været brugt til at træne på. Altså nogle små firkanter. Og det klarer den jo rigtig, rigtig godt. Og det er det, vi så vil prøve at udnytte. Jeg tror egentlig, jeg er nået til enden til det, der er sagens kerne her. Jeps. Så lad os komme ud af den. Det her, det vil jeg have kørt fra hoften, så jeg beklager jer igen, hvis det er en lille smule ustruktureret, men det er hver weekend, og jeg vil gerne have det her sendt til jer. Har jeg egentlig mere at fortælle der, så jeg kunne blive ved længe, men jeg skulle helst have lidt rette. Vi prøver lige igen. Vores fine logbog. Jamen ikke, der kommer noget. Her har René prøvet at fortælle om resultatet. Skal vi lige se. Kan vi zoome lidt? Sådan der. Det kort kan I jo se at genkende fra QGIS. Det er det, jeg har fået ind, og så har jeg filet lidt i det. Hvor han har lavet nogle strides. Og han har filtreret lidt. Vi har så også været nødt til at filtrere lidt, fordi det var ikke helt ideelt. Så vi er nødt til at ændre lidt på threshold. Det var jo det, vi godt ville være fri for, men vi har jo ikke kunne sige os helt fri for det. Her lægger han de to ind over hinanden. Men man kan sige, at konklusionen den er jo egentlig, at når vi træner på uskarpe billeder, og så pludselig giver den skarp, så har vi altså en fornemmelse af, at det, at de bliver skarp, det gør, at den slår mere ud på tissel, end den for eksempel slår ud på afgrøder. Så den bruger nogle features der vejer tungere. Det var lidt med sprøjten. Her kan vi se i kortet, der er syet sammen de første resultater. Hvor René arbejder på det. Jeg ved ikke lige, om han har lavet et screendump med, hvordan han filtrerede. Nu skal jeg lige se her. Så det han gør, det er egentlig, han har kørt med stride, nogle store strides her, og der har han en threshold for dem. Eller han har en threshold for, hvornår tror han på det tissel. Og så prøver han at vægte de to ting mod hinanden. Hvem skal veje mest? Så vidt jeg forstår. Og så får han, når han så går ind og kigger efter, ser det rimelig ud, har jeg fået noget med, der ikke skal være tissel, og det har gjort på en masse billeder. Når han så har det filter, det er så det, han har valgt. Og det er det, I ser i QGIS. Planen er, har jeg lavet noget der? Nu skal jeg lige se. Jeg tror, vi har lavet noget hernede. Planen er jo så, at vi skal sprøjte. Her laver vi en lille test med at sprøjte, hvor vi så... Den kigger jeg. Jeg skal godt få lov at se. Der er sådan noget pølsefarve, som Jens Erik fra Seges, han har anbefalet, vi bruger. Og det er så Agrotech. De er ved at prøve at lave en procedure, hvor vi kan teste. Nu er jeg ved at slå min computer ihjel, men det går vel nok. Når Jens Erik fra Seges, de har brugt det her pølsefarve, og så sprøjter de her 200 liter per hektar ud. Og der er vi lidt spændt på det, hvad der sker med en Danfoil, for den kun klarer 70 liter, hvis det skal være fornuftig fordeling og hastighed per hektar. Men I kan se, det her røde farve, det kan vi godt se, fordi vi ved, det er der, men det er svært at sige lige, hvor det stopper, specielt hvis man går ned i bunden af billedet her, der er jo også meget rødt. Så
der er vi nødt til at lave det hokus pokus, og det er det, vi egentlig gerne vil lave. Det vil vi gerne lave på en hel mark, altså de her, den mark, I lige har set i cookies, hvor vi så bruger de her shapefiler, putter dem ind, og så tænder sprøjten kun, hvis der er tisler. Og her kan I se, hvor svært det er at skælne. Jeg lægger to billeder, altså jeg har lavet en flyvning og syet den sammen før, og en flyvning efter, og så lægger man den oven i hinanden, og det, hvis man kun kigger på rød, så er det ikke tydeligt. Men når man så lige skifter lapspace og sådan lidt, så bliver det her, så får vi det til at træde så tydeligt frem, så vi mener, at vi kan godt gå ind og evaluere på, om sprøjten har virket. Og det er det, jeg håber, vi kan gøre i en hel mark. Det er lidt fedt, den her nede. Ja, jeg tror sådan set, det var, hvad jeg havde at fortælle. Og så kan I jo prøve at pakke cookiesen ud selv, og sidde fedt lidt med det. Hvis I gerne vil have de her autokort, så kan I, hvis I tager plug-in og søger på kortforsyningen, så kan I få sådan her en, hvor I så kan gå ind og vælge alle mulige kort at lægge ind i cookies. For eksempel det her baggrundskort, jeg har hernede i bunden. Den der, det er det her baggrundskort. Det er fra 2017. Det skal I selv gå ind og finde. Hvis I trykker pause, så kan I jo sådan set... Der står mit password også, det er jo lidt uheldigt. Det må jeg lige viske ud. Men der skal I lige skifte brugernavn og password ud, eller op fra den konto. Og hvis I skriver den, så går I simpelthen ind i vektor. Layer. Add layer. Og så går I ned. Nogle gange så hader jeg det. Der, og så går I ned til den her. Og så har jeg den der linje, der har jeg skrevet, hvad der skal til. Og så trykker jeg connect. Og så kan I sådan set se, at der er nogle autokort her, der ikke er helt færdige, som man kan få lov at prøve. Det hedder kortforsyningen temp. Den i 10 cm, den duer altså ikke endnu. Vi har prøvet den, men 16 cm, den kommer ud, og den ser jo helt fornuftig ud. Så det kan I jo prøve. Ja. Jeg håber, I fik noget ud af det her. Det har kostet også noget sved og tårer, og nu håber vi kan få sprøjtet. Nu ringer telefonen også. Lige et øjeblik, Ole.